Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag der skal vi simpelthen spille et spil, der hedder Sail the World. Det betyder, vi skal sådan, spillet går ud på, at vi skal sejle verden igennem. Så skal vi så, lad os prøve at hoppe i den her båd. Hold da op, okay. Sejl, lidt mere, bare lidt mere. Okay, vi traveled 371 meter. Vi kan klemme den her. Hvad er det? Hvad får vi så? 4000 gold. Er det godt? Det ved jeg ikke. Okay, fan size. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvad er det her? Fan size 3 plus 3. Det kan vi prøve at købe. Og så der. Jeg aner ikke, hvad det er. Sale size køber vi 2000. Nu har vi ikke flere penge, kan jeg se. Det går rigtig godt nu. Det går rigtig godt, kan jeg se. Oj, vi sejler langt. Vi sejler rigtig langt. Kom så, vi har den. Jeg kan godt. Okay, jeg kommer overhovedet ikke langt. Jeg skal bare gøre det her. Så kommer jeg længere. Hold da op, mand. Det var over 2.500 meter, jeg lige kom der. Det var godt. Fan size, jeg aner stadig ikke, hvad det er. Nå, er det den der? Det er da ret godt. Så er der sådan noget herovre. Jet engine 2 billioner. Bladdles fan 5 millioner. Det er alt for mange penge til mig. Vi kan unlock igen. Hvor mange får vi her? Vi fik 58.000. Synes jeg måske, vi skal købe lidt her. Så lad os købe den her. Boom. Okay, nu har vi fået masser. Lad os se, hvor langt vi kan komme. Hvor langt kan vi komme? Vi slog vores rekord. Ja. Den her. Ja, vi fik et langt boost. Et rocket boost. Kan vi ramme endnu et rocket boost igen, eller hvad? Nej, det kunne vi ikke, kan jeg se. Hvor langt kom vi nu? Lad os se. Næsten 5.000 meter. Det er godt nok vildt. Auto. Nej, ikke auto. Okay. Det kan man også gøre. Ej, nej. Jeg når lige præcis ikke hen til den der. Jeg har brug for det, please. Jeg må komme ind. Jeg vil gerne have den der. Det kunne vi ikke. Og 3.000 meter. Det var alligevel også. Nej, ikke auto. Jeg slår auto fra nu. Jeg skal lige nå den der derhenne. Det var så langt jeg kom sidste gang. Nu burde jeg komme længere. Lad mig komme lidt længere. Jeg skal bare sejle virkelig lidt længere. Nice sailing. Okay, nu har jeg slået det der fra. Og så køber vi en bedre fan size. Så vi lige præcis kan købe den her. Okay, det er irriterende. 100 millioner for en vikingbåd. Det er meget. Okay. Vi kommer langt nu. Jeg kan mærke det.
kommer rigtig langt. Ja, det går godt det her. Det går rigtig godt. Bare lidt længere. Bare lidt længere. Bare lidt længere. Okay, det kunne jeg ikke. Hvad hvis jeg bliver ved? Okay. Vi slog næsten rekorden. Hvor kan vi se vores rekord? Her. Vores rekord er 4.000. Okay, nu bliver vores flag større. Hvor lang tid er det til? Okay. Det er ikke så lang tid faktisk. Ej, vi missede den. Nej. Hvis vi havde ramt den, så havde det været helt perfekt. Jo. Ja, vi slog den. Last launch. Vi slog vores rekord. Yay! Nej. Nej. Det her er vores rekord, hvis vi lige går ud. Jo. Nej, var det rekorden på hele serveren? Nej, det var det ikke. Eller, jo, det er det. Og det er I don't know. Han kender jeg faktisk godt. Jeg har set ham i et andet spil. Jeg tænker bare, at vi gør det her. Ej, jeg missede den. Please, lad mig komme lidt længere. Jeg skal please bare lige slå en rekord. Lad mig bare lige slå lidt en rekord. Når vi det? Nej, det gør vi ikke. Ej, lige præcis ikke seriøst. Hvad mener du det der? Ej, helt ærligt. Lad os bare lige... Vi kan lige så godt tage en tur mere. Og håbe på, at vi rammer en af de der gode ting. Nej, ramte vi den? Ja, så... Jo, vi ramte den. Vi ramte den. Det var meget bedre, det der. Okay, nu er... Det må være over 6.000, det der. Hvor mange var det? Jeg vil bare gerne se det nu. Det var tæt på 6.000, mand. Claim now. 147.000 gold. Fik vi bare lige der. Det er altså meget. Jeg tænker, vi starter bare med at opgradere, indtil vi har kun 100.000 tilbage. Og så opgraderer vi bare sail size. Jeg ved faktisk ikke, hvad der er bedst. Lad os prøve at se her. Nu. Hold da op, vi kommer ud frem. Ej, vi fik ikke engang et boost, og så slog vi lige vores rekord, tror jeg. Kan vi nå det her boost? Vi når boostet! Rocket boost! Yes! Vi gjorde det. Vi kom langt nu. Det må være over. Det må være over 8.000. I hvert fald tæt på. Ja, lidt over 8.000. Det var altså mange. Lad os prøve sail size lidt større. Og så køber vi fan size. Vi kan også bare lige købe. Nej, vi køber herovre fra den. Jeg aner ikke, hvad forskellen er. Okay. Så. Ej, vi skulle lige have ramt den anden der. Nu er vi kommet langt, kan jeg mærke. Meget langt. Vores rekord er 8.000. Hvordan slår vi nu? Er jeg ret sikker på. Det er næsten 10.000 må det være. Det var altså langt. Rigtig langt. Nå, jeg så det ikke. Det er 10.000. Nå, lad os prøve at se, hvad der er inde i den her shop. 15 minutter. Det ved jeg ikke.
Det er ikke særlig spændende ting her. Like og invite. Jeg inviterer bare ham her. Sådan der. Nu har jeg gjort det. Ja. Det var nok bare det. Okay. Så lad os hoppe på båden en enkelt gang til. Eller måske er der lidt flere gange. Yes, vi fik et rocket boost. Nej, jeg missede rocket boostet. Nu er vi bare kommet længere i stedet for. Okay, det var langt, må jeg sige. For 10.000 gange, må jeg sige. Hvorfor siger jeg hele tiden, må jeg sige? Okay, ny rekord. Der. Jeg kan købe igen. Så skal bruge den her, fordi den koster mindst. Okay, det er et fedt sejl indtil videre, og stort. Ja, kan man overhovedet rebirth i det her spil? Crew 3 equipped. Aner ikke, hvad det er. Vending machine. Hvor er det overhovedet? Du kan claim folk der. Okay. Tele. Der er alt muligt andet fedt. Ej, hvorfor har jeg ikke set det? Køb. Not enough points. Okay, hvad koster den her så? 30 points. Det, eller 30 af den her. Det har vi. Okay, hvad får vi nu? Du fik en common noob. Okay. Det passer måske til mig. Jeg er noob. Okay. Equip den. Og så... han sejler med mig. Eller hvad? Jeg fik et rocket boost. Nu sejler vi langt. Hold op, vi sejler langt. Jeg skal lige nå det her. Sejler han måske for mig? Eller hvad? Det kunne faktisk være smart, hvis han sejlede for mig. Hvor er han henne? Her er vist ikke. Der. Nå, jeg kommer åbenbart til at trykke. Jeg missede den. Please. No. Jeg troede det var et rocket boost. Det var noget guld. Kan jeg måske lige nå det her guld? Nej, det kan jeg ikke. Lige præcis ikke. Okay, det er den bedste af os alle, gætter jeg på. Så den her. Okay, det kan vi købe her. Det er 1 plus fan speed og 1 plus fan size. Okay. Nej, jeg missede. Jo, jeg ramte den. Der slog vi rekorden. Okay. Kommer vi lige over de her kejler? Ja. Det gjorde vi. Next chest, den kan vi få lige om lidt. 11.000 meter. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Jeg unlockede den. Hold da helt op. Det var mange. Kom, må jeg sige. Okay, lad os bare tage en hel masse af den her. Vi starter bare med at købe alle af den her, jeg kan. Og så tager vi fan size. Lad os prøve at se, hvor meget bedre det er. Det var meget bedre. Nej, jeg missede det. Jo, jeg ramte rocket boost. Endnu mere rocket boost.
Den her gang kom vi ret langt. Virkelig langt faktisk. Okay. Vi kommer ikke lige så langt som ham der, men ja. 15.000 meter kom vi. Næsten. Hold da op. Det er godt lavet. Okay, mand. Det er vildt nok. Men ja, jeg vil sige tak, fordi I har set med på den her video. Og så husk at smide like og subscribe til min kanal. Det vil bare gøre mig rigtig glad. Men ja, så ses vi bare i næste video. Hej!